Velkommen hos One Bar Group. Vi leverer eksklusive barløsninger til private og til nogle af Danmarks største virksomheder. Vores kunder opererer typisk i Danmark og spænder bredt fra virksomheder, festivaler, eventbureauer. Ja, sågar kongehuset har vi haft den ære af at betjene. Derudover supplerer vi fast en række event- og spillesteder i København på deres bardrift. Vi kan enormt godt lide at tænke ud af boksen, og vores ambitioner er at levere løsninger, som skaber en kæmpe wow-effekt. Den tilgang har det seneste år affødt en række kreative løsninger. For eksempel selvbetjeningsvæggen, en barløsning vi har produceret for en af Danmarks største bryggerier, eller vores champagnevæg, hvor champagnen på magisk vis kommer ud her. Vi skaber de kreative og innovative løsninger, og derfor arbejder vi blandt andet på et koncept, vi kalder for Karma Cups. Et tværgående samarbejde med lokale aktører, som er Sommer Creative og Schøler Plast. I starten af 2023 valgte vi at udfase al engangsplast, og projektet omhandler deraf implementering af vaskbare krus til fordel for miljøet. Udover en række lokale samarbejder er vi fast partner på Skvulp og har været det siden opstarten. Da vi etablerede os i 2017, var vi blot 2 ansatte. I dag beskæftiger vi 180 uddannede bartendere, hvoraf 60% er fra Holbæk og omegn. Derudover er vi 6 fuldtidsansatte fordelt på kontor og lager. Vi har store ambitioner for fremtiden og har netop overtaget en webshop med salg af premixed cocktails. For nyligt blev vi blåstemplet som forhandler af vores high-end barmoduler, som vi sælger til blandt andet restauranter, teater og koncertsteder.